ben, eller hvad? Måske. Er det ikke? Jo. Det lyder som motorcykel. Der er 2 motorer i. Skal vi lige give Mr. Lupo en hånd? Mr. Lupo from France. Og det har lygter med til. Show us what you can do. Jo, så må åbne dør. Det er sgu ikke noget. Det er fandme ikke set før. Det lyder sindssygt. Det lyder godt. Mr. Lupo! Mr. Lupo from France, he will shoot you. Yes, he will. So let's have some papas at Hvad kan han der? the people. Jeg tror, vi skal have et skud. Hvad er det? Det er sgu da ikke. Does he want to shoot? No, it's the crowd. They have to clap their hands. Klap i hænderne, så skyder Mr. Lupo her. Den tager du, Glenn. Mr. Lupo, sigter i gang og skyder. Nu er jeg på at sige op til ja, det skal lige at gå oplæg mere. Shit dernede, mand. Op med fingeren væk. Det kan jeg sgu da ikke, når jeg sidder og Bare filmer. lige sætte op på skulderen og vej, ikke? Jeg skal jo filme polo, for fanden. Er det at filme, eller hvad? Ja, for fanden. Hvad var det? T-shirt.